hi. Today is giving me Leon. Le poids est alcoolique. Oh, ici. Oh. Vas-y, fais Oh. Ok. Tu as un mari d'eau. Il me dit pas. Wow, il y a basketball. Les gars, les roules. Il m'a pas donné d'eau. Oh, God. Basketball. Ok, alle sammen, det vi skal have i dag. Okay, det vi skal have i dag. Det er... Ja, vi skal åbne en mystisk post. Ja. Lige pludselig kom der bare ind med den. Det er helt mærkeligt. En basketball. En basketball. Prøv. En basketball på ud. Monster på ud. Prøv faktisk, er meget god til at spille basket. Ja. Nå, og måske kan jeg lave sygt træk. Kom nu, Nævne. Eller? Det er kom nu. Godt, det er næste en af mega underlig pude. Rauf. Okay, og så den her lave lampe ting. Se, jeg tror det er Timor. Ja, indtil alle boblerne er så faldet. Du skal have alle boblerne herop. Jeg ved ikke, om du kan se det, men så løber det ned der. Og så er det Timor. Ja. Det er meget mærkeligt. Det næste er en værktøj. Værktøj? Ej, jul! Så vil jeg lige vende ud af. Det er en blyant. Det er en blyant. Det er en blyant kuglepen. Det er en blyant godt. Det virker godt. Jeg vil lige prøve sådan der. Ja, den virker meget fint. Ja. Altså, i forhold til det pap. Det her, det er jo pap. Men hvis det er papir, så tror jeg faktisk, den er meget god. Hvor er lukket overhovedet? Theo, og den er lidt der. Så. Ja, det her, er det her også en kuglepen? Ja, det er det. Ja. Hvor godt virker det. Den vil jeg faktisk lidt bedre. Ja. Den kan lave hul, bare jeg rød. Så, ja. Den næste ting er sådan en her. Den er allerede blandet foran, så lad mig lige se, om jeg kan løse den. Det tror jeg ikke. Ti timer senere. Det er 10 timer senere. Jule, du laver iPad ned i 10 timer senere. 10 dage senere. Hvad fuck? Ti måneder senere. Jule! Godt, ja, den er god. Det er en tus. Virker den? Den virker faktisk meget lidt. Så må jeg indrømme til en kuglepen, det var bedre. Pokémon-kort. Jul. Hey. Nogle Pokémon-kort. Altså, det, selvom de ser mega seje ud, er de ikke altså særlig gode. Jo. Det er V. Ja, ja, der er en V og en GX. Det er fint nok, men... En V... Det kommer til at zoome meget ind. V, Slowbro. 150. Det er en Alola Slowbro. Ja. Jeg så meget ind. HP 110 og skade. Damage. Du er så meget ind. 130. Du kan se, hvor meget jeg så ind. Og på den næste her, der har vi en GX Tank. Hvor er det så meget ind? Jul, stop nu. Jul, stop. Ved det jo. Så mod, mand. Så mod, Jul. Jul. Jeg kan ikke så mod, så der. Godt. Det næste, vi har, det er en GX Taurus, eller hvad det hedder. HP 180. Og den rare 20. 10 timer senere. Hvad for? 2020. Horn Attack 60. Og GX Move 30+30. Ligesom. 60. Ja, ligesom vi har... Det næste her, det er... I ved, hvordan Pokémon, hvis I samler på Pokémon-kort handler om at være kendende, ikke at være god, okay? Ja.
Tænk på det. Sjælen er ikke god. Ja, sjælen er ikke god. Ligesom, ja. Det har jeg. Jeg har det ligesom, ja, okay. Det næste, vi har her, det er bare en trænings. Prøv at se, hvor stærk jeg er. Og jeg er virkelig stærk. Det er ligesom... Det er 100 gram. Det er ligesom 100 gram. Det er 1 gang 100 gram, det er 10 gram eller sådan noget. Det er en flipbook maker. Jule, kan du lige skrue helt ned for lyden, så man ikke kan høre os? Kan man høre os? Ja, det tror jeg nok. Ja, ja. Så det næste, vi har her, det er ikke andet mindre end en flipbog. Jeg er ikke så god til flipbøger. Der er ikke andet. Ej, der er svært ikke mere. Det er helt tom. Men se til jo. Se til jo, hvordan det ser ud. Og så her, der kan vi lige prøve noget, Jul. Nej, det er jo det min. Men Jul, vi kan prøve noget. Ja. Ja. 이걸 해야 된다니까 이렇게. 어. 그냥만 안 열려. 야, 이 진짜요. 됐네. 우리 하드 플립 하고. 같이 나가야 돼. 태우 나갈 때. 네, 알디야 챙좀 나와. 야, 뭐지? 야, 스코프. 왜 봐? 대표님 맥클 퍼스프. 예. 너 그 바스켓볼 선다기나. 그 밤새 바스켓볼 그러네. 예. 아, 저기 방금 제가 이거 썼는데. 아. 뼈스. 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 아, 저기 저거 하나 썼을 때. 이게 왜 이렇게 뒤도. 이거 밤새 누가 내 해 밀어. 아이. 아니, 그림. 아이, 잠깐만 들어가. Hvis denne video var god, så like og subscribe. Ja, til jul.